Karsten, kan vi ikke lige få lukket pigerne tilbage, så jeg kan få nogle stillfotos af dem? Det er bare smukt. Men det er sjovt, det er det altså. Det er virkelig... Det er det altså. Jeg havde lige min svigersøn kørt mig op. Jeg har et barnbarn på 4. Ja, der sad han også og fortalte det, at de havde siddet og kigget nogle billeder, jeg havde taget hjemme om. Yes. Ah, det er sgu fedt, når så får taget de padler kræft om langt på den by. Hvornår har din mor kommet svindet din mor? Ja, jeg synes, at hun er lige ved. Jo, 3 minutter. Nej. Nå, nu skal vi til at regne. Det går, det er ikke så, det er, kan jeg godt høre. Det er ikke lige det disciplin. Det er lige det der sommerferie, der lige skal trille sig. Ja, jeg er frygtelig også, der er gået 14 dage. Jeg har kun 14 dage tilbage af min ferie nu. Hvor kraftarm stærk, det gør jeg jo egentlig. Ja, jeg er det på samme måde. Det er simpelthen næsten frygteligt, ikke? Jo, det er... Man kunne godt lige bruge lidt. Ja, det er mere det, der, ja, det er gået så stærkt sådan set allerede. Man er allerede halvvejs nu. Ja. Når den her uge er gået, så er der kun en uge tilbage. Man går allerede gruer. Puha. Ja. Men nu har jeg kun 3 måneder til, så går jeg på efterløn. Så går jeg ind til den evige ferie. Og så er jeg tog ikke glæder mig. Det bliver kræftammerat. Det gør jeg da altså. Som min mor sagde, fordi jeg er jo i gang med at tænke om uddannelse og ja, ja. Og som hun sagde, fordi jeg havde ligesom lagt en rimelig straight plan, ikke? Så hun sagde sådan, prøv at høre, Agnete, du skal arbejde 50 år nu. Du behøver ikke at have en uddannelse, inden du er 30 år. Og den er egentlig, den skal man altså også lige huske, synes jeg. Ja, men jeg kører Facebook, dog. Jeg belemmer alle mine Facebook-venner med. Nå, men de siger, der sætter der jo generelt pris på det. Ja. Er der nogen, der gider? Det er også hyggeligt, når der kommer nogle billeder. Åh, men alle folk kan godt lide at se sig selv på billeder. Lige meget hvad er film. Ja. Og det er også lidt sjovt ved tit og ofte, når man hiver kameraet frem, så begynder der også mange folk at reagere. Ja. Det er jo sådan en anden snak. Super. Det er mandskabsbåden. Det er jo noget af det fedeste at se, ikke? Så er det lige med, om det er kano eller kajak. Nu skal I sgu da ikke stoppe med at padle for helvede da. Så skal I trække igennem og vise, hvad I har af, ikke? Og båden den letter sådan en gang, ikke? Hvad fanden vil tage fat i dem, Carsten? Det er godt. Vi skal jo have nogle...